Nein. Jetpro. Sonder! Das war ja die andere. Bist, glaube ich. Weiss. Na, geil. Ey. Warum verstehst du das direkt? Der wollte mir ja vor Zwerg. Ja, vor Zwerg. Der Lord. Zwerg. Steo. Steo. Der war gerade gut. Ich wollte passive ability resistant to all elements. L. Oh, fuck. Oh, ich hab's ja nie. Men det er så ikke så mange brug elementer. Skal vi stoppe her? Skal du følge mig? Jo, Peter. Men folk vil komme hjem, og jeg skal lige tjekke, hvad de mener om, hvad det er der. Okay. Det kan vi godt. Mobilen her. Hva? Hvis når vi kommer mobilen, kan vi godt, ja. Without Vlad's reassuring presence, they were all alone and afraid. Come in, join. Boom. Symphony of the Twilight. From the mines after destroying the goblin civilization, the wizard set upon a new object. They should find the count who would bring them to Fafnir. Du læste godt det, jeg skrev med min computer, eller hvad? Ja, 12. Ja. Vi er på 9 nu, er vi ikke? Jo. Vi er til at starte på 9'er. Jeg har 150 GB at lægge. Så det eneste, der ligger på harddisk, det er på Magica. Fucking så høj kvalitet. Aha. Hvad er det, høj? Nå ja. Jeg har taget min bom, ja. Fucking ASU. Excellent. Excellent. Greben ge redad vatmon reparanda redad vatmon. Skarevakt. Skarevakt. Trasker stode enger suppel och blodjo. Neba grimni lak ge rörli runt i gritan. Jeg har så fornemmelse om det er svensk. Jeg ved det, jeg tror bare det er en random. Jeg tror bare det er sprog. Kompetitør! Hvad er det? Det er en svær ildpistol. Det er bare en ildpistol. Har du en ildpistol eller hvad? Ja, den ser det ild. Det gør det ikke, at den ikke gør før. Den siger ikke, den gør før. Ja, det har den helt altid gjort. Den ser også ild til dig. Den har sat ild til dig. Hvad skal jeg tage? Jeg er næsten død! Hvad fuck er det galt med den? OP, hva? Det er bare der, jeg kan komme ind i skoven her helt alene, for jeg gider sgu ikke det her. Jeg har ikke nogen ildbogen. Hvad er det for is? Skal de... Ah, vi skal aktivere den! Hvad er du henne? Jeg er til venstre. Jeg kan ikke se den der. Okay. Hvad bliver den her? Is på is. Og is nu, hvordan gør du det? Der er jo, de har fundet vand. Nå. Heller du ikke den her? Hva? Åh, nej, det... De får liv? Er det der arcane? Gør de? Ja. Det er skide godt. Hvor er de hurtigere? Prøv at sige, jeg er doven. Hvorfor går du det der? Hold kæft.
Jeg var her vildt træls. Ja, det ved jeg godt, du er tæerne. Is er fint nok. Ja. Okay, vi står lige. Næ, glød. Tænd det her! Prøv lige så meget liv, den mister. Prøv lige, det var så meget liv, den mister af ilden bare. Hvad ved den? Af ilden. Hvordan lægger den herovre? Ja, det er det lige det. Nej. Man kan godt lige tænke sig. Nu kommer der mange af de her checkpoints her. Det kan du bare ikke før. Og der er det graveste, man kan trykke på. Jeg har så bestemt, at hans svær, det poisoner en. Og hans stav, den kan muligvis summon sådan nogle der. Her der har jeg Peter Lindgren. Sådan er sådan en developer, jeg er ret sikker. Hva? Det er en developer. Der er hans Emil Ingo. Helvede, det er blandt med det der. Hvad ligger her? Anton Stenmark. Ja, jeg har bare... Du går bare med at læse det der, så sidder jeg og... Eller jeg skal have et grønstorm. Yeah! Det er højden, det er her Alstrøm. Nå, der gider ikke pisse af mere. Prøv lige at se, hvad der står her. Her er Lars Andreas Almstorm. The rest is unreadable. It's covered with a beard. Aha. Ja, det er jo. There's no text, but just a roaring of three hills. One in the middle is a little tall. Jeg fik lige en achievement. Hvad? Hvor lavede den, jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Det var Q. Q, var det QF, jeg går? QF er så safe. Det er ikke blevet frosset. Det er det nok. Vil du lige hjælpe mig med det her? Jesus, det skader sådan, så det er ikke særlig meget. Hvad gjorde jeg der? Jesus. Hvad der, der gjorde det der? Poison døde jeg. Vil du tænke, du giver mig liv? Kan vi hele mig, Peter? Det bliver meget. Kan de hele mig? Okay. Så er mistet. Hva? Er det... NEJ! Det var altså livet det der, jeg ved ikke lige. Hvad er det stadig for den her? Ja. Cursed Blade. Hvad gør den? Og vent. Fucking lort. Skal vi gerne give mig til mig rejse, hvad er det? Ja. Må gerne tage det, tak. Hvad vil du kalde det is før? Ej, til mig rejse, det faktisk meget bedre, og jeg har brugt det før. At
atom som rejser, det ligger allerede. Okay, jeg bruger bare deres, hvad der er ligeglade. Ups, jeg kommer til at give liv. Okay, det gider ikke det her. Jeg bruger sten og ild. Vent. Aha. Kan du sten nu? Sherlock Holmes. Ja, bare der, bare du. Bare der. Du må ikke bruge liv, du må heller bruge arcane på dem. Okay, jeg havde ikke tænkt mig at bruge liv på mig alligevel, men altså... Så det vil sige, at jeg kan... Nej, jeg kan ikke... Han... Ja. Jeg tror, du har tjent det. Kan jeg bruge på? Ja, det kan jeg godt. Jeg vil ikke poison, Peter, men jeg vil ikke bruge poison. Poison? Hjælp! Peter! Jeg er død. Jeg sidder fast sådan lidt. Hey. Jeg fik det løs. Ja, du skal da en lille pumpe. Det får liv, men de mister også liv, eller hvad? Nej, de får ikke liv. De mister liv. Please. Helt lige mig. Du må lige op den ind. Det kan jeg ikke! Jeg kunne gøre noget. Jeg var fuldstændig død. Defeated! Og nu får de liv. Fand, hvem er der for det? Det er ham der... Hvor er han? Åh, han er der. Ham der tårer og lyser grønne. Peter? Ja? EDFFF. Prøv at bruge det mod dem. EDFFF. Det er det, jeg parkerer. Det er ikke EDFFF. Det her er problemet. Lad mig lige til hele mig. ED. E, det er skjold. Det der, det er EDFFF. EDFFF. Det er liv. Det der! Lava! Vulkaner. Lav vulkaner, Peter. Vil du gerne lige hente mig? Jeg står overpå. Jeg står... Der faldt jeg ned. Jeg kan ikke gøre noget. De sidder og tager fat i mig, så dør jeg. Hva? Okay, jeg er jo lige igen. Jamen, prøv at se, hvor jeg er henne. What the Au! Skader mig! Ninja! Prøv at høre, jeg skal lige ud. Hvad der? Må jeg spørge hende? Hvad der? Ej, hvor er det en stave? Staff of Death. Hvad gør du? Gør den. Hvordan gør jeg det? Hvorfor noget? Den passive ability, call up the dead. Seriøst? Det ser altså ikke sådan ud. Hvordan kommer de så op? Jeg tror, at det er dig, jeg kalder som død, så. Nå. Hvad er den der? Hvad er den der? Den der? Den er Rise Dead. Hvad er det for en ting? Hvad for en? Nej, jeg skal ikke have den der. Rise Dead, der er sådan en... Hvad er det for en? En achievement. Ja. Is.